Des munitions. Attrape. Là, des munitions. Hej sammen, Axel her, også kendt som Den Danskeren, og velkommen tilbage i Battlefield 1. I den her omgang, der spiller sammen med Dragon, vi spiller Operations på San Quentin Scar som attackers. Jeg løber som Recon, og jeg løber med type 38 Aizaka Patrol-varianten. Jeg har nogle ret gode håndpistolskills også, og det er derfor, at jeg kalder mig selv James Bond. Jeg håber, I vil nyde videoen. Husk at give den en like, hvis I gjorde. Enjoy! Sidste skud, så må vi presse. Vi presser alene. Dragon, vi er nødt til at presse dem. Ved jeg, men jeg tror, at de er ved at dø. Åh, du har allerede presset dem, lol. Jeg fik ham, der var skudt på dig. Eller ham, der var derinde. Bare hold dig i dækning, jeg tror. Det er godt, det er lidt svært. Jeg kunne bare bruge noget liv. Jeg kunne godt bruge noget præcision i mit liv. Nå, der bliver jeg så taget ud. Åh, irriterende. Hvad er vi nu? Kom, vi ellers alle sammen. Spawn for mig. Jeg venter med at rykke ind. Fantastisk. Sød, mand. Så vi bliver beskudt lidt her. Puff. Ein Speer. Bin ich auf dem MG geschossen. Das ist einer ihrer Speer. Ah, jeg blev for grådig, mand. Jeg prøver at stille mig her, der kan jeg få nogle gode skud for før. Det er meget tilfredsstillende. Ej. Faktisk SMG, der drüben! Ich hab hier einen Sanitäter!
aufpassen, feindlicher Speer gesichtet. Jeg synes godt nok, ikke vi står så godt lige nu, Dragon. Hva? Jeg synes ikke, vi står så godt. Det virker som om, at fjenden de giver os bank. Det er en feindlicher Sanitäter! Gør lige altid. Hvad kan vi gøre for? Jeg prøver med, hvad fanden skal jeg gøre for? Altså, en ting, vi bliver nødt til at presse som et hold. Ja. Lad os prøve at gå på A. Har... Oh, men problemet er også, de har også et virkelig godt dække. De har nogle vildt dygtige spillere. Vi må også se, hvad vi kan gøre her. Jamen, deres dække, det er jo også ekstremt godt lige der. Ja, jamen det... Jeg vil sige, med to lige gode hold, der vinder Defender stort set altid. Nej. Jeg ser ikke nogen sanitæter. Der er ikke særlig mange op på A lige nu. Jeg ved ikke, hvor længe jeg skal skudt derfra. Vi kan lige bare nødt til at se. Nice. Du er simpelthen så god til det, Dragon. Har info på her. Okay, vi fik taget et punkt. Så skal vi virkelig bare holde dem hen her. Fik en der, og der er artilleri på mig, så jeg bliver nødt til at løbe. Ja, der kom en til der. Jeg fik en spot bonus. Kill. Count as assist. Det er vores bomber eller deres bomber? Det er vores bomber. Okay, vi rykker ind nu. Afrykken. Ja, det ser ikke på nogen flares nu. Okay, vi kan godt gøre det her faktisk. Ja, de hopper op i flyet for... Fuck, der bliver bombet lige nu, mand. Baghold. Okay, jeg har fanget mig selv. Jeg blev sprunget i luften af en motor, og så Så gik den trip-by-bomb, jeg lige havde sat af, lige ved siden af mig og brændte mig på vinduet. Det andet der, det var bare eksplosionshelvede. Den sad. Okay, så jeg kunne huske, at der er en herinde. Gud, jeg ved nu! Ikke så fast i. Jeg var lige ved at dø til sådan noget, den der håndgang, man kan have. Til, hvad hedder det, pigtråd der. Det har jeg prøvet sådan 2-3 gange i al den tid, jeg spillede. Jeg blev ud i pigtråd, så fast i det og dø. Ej, hvor var det dumt, det der. Der var en tank. Hvis vi er så heldige, jeg ikke gør. Jeg fik ham, der nakkede mig før. Nu prøver jeg bare at holde hele vores hold døde over på A. Ser det ud til. Så jeg prøver lige at holde dem beskæftiget over ved B. Det går ikke så godt, fordi jeg er dårlig til at ramme. Nej, jeg fik en til der, eller sådan noget. Altså i forhold til det første gang, jeg bruger den her rifle, så går det bedre end nogle af de andre, jeg har spillet ind med. Experience are undeterred. We fought at Mulhouse, Tannenberg, Arras. We know that victory is never easy. Victory is never easy. Ah, okay, det går bedre i den her, end det gjorde i vores sidste. Dragon, jeg tror godt, vi kan gøre det. Kom og hjælper med A. Jeg troede faktisk vores, at den blev skudt ned vores... Oh my god. MG! Jeg fik ham fedt. Liv igen! Og der er liv.
Gute Arbeit. Gute Arbeit. Tak for det. Der røg den ned. A er sikret. Dragon, hvor er du henne? Okay, lad os prøve at se, om vi kan kæmpe os op mod B. Det bliver en helvede uden lige. Jeg ved bare, at der er en eller anden god sniperposition. Nej, det var ikke det, du var meningen. Det var bare en god sniperposition, lige indtil jeg hoppede ud af vinduet. Og det er så den, der er mest træls at tage. Ja, men det vinder vi ikke om at tage den lige nu. Men de tager så apples. Jeg løber ned mod A. Sie dürfen dieses Ziel nicht kriegen, verteidigt es! Sanitäter, da! We have lost objective apples. Feindlicher Sanitäter! Ramte en dernede. Okay. Her er vi blevet taget igen. Vi prøver lige ned på punktet og hjælper. Der. Nej, nej. Han var ellers lige på corner. Og så laver jeg mit flick. Jeg nogle gange laver sådan et panikflick, når jeg skal snipe, hvor så lige når jeg skyder. Så flytter jeg musen. Åh, der kommer en af River, men han bliver sikkert nakket. Nej, måske ikke. Ja, jeg er James Bond. Så meget. Hold kæft, for de presser mig lige nu. Jeg får for liv. Og der er ikke nogen medics. Dragon. Der er en kampvogn. Jeg fik den lige taget i som sidste. Og han har været skudt. Jeg er James Bond. Jeg er Jim Carrey. Er det Jim Carrey, så? Okay, fint nok. Det kan jeg godt leve med. Det kan så ikke være Bruce the Almighty. Jo. Jeg skiller vandet, for at vi kan komme frem. Der er en medic, der er lige pænt over mig. Kan du ikke straffe ham? Jeg tænker, jeg lige skulle se. Jeg har på snipse med en shotgun. Snipser du med shotgun? Ja, jeg snipser med en shotgun. Bruger du slug eller hvad? Nej, jeg har bare ham snipset. Og så sagde jeg faktisk, at jeg var i gang med en spotgun. Nej, en spotgun? Ja, hvis man så også kunne komme lidt tættere på. Nej, en slotgun. Er det ikke mange sekunder, man får lov at kigge frem, før man bliver beskudt her? Jeg synes, vi bare har nogle tank, have en tank til at kunne køre ind på. Her kommer hesten. Løb! Oh my god! Oh my god! Kom an! Og jeg er død. Jeg kommer med en sentry. Jeg har altid undret mig. Kan hesten indtage en nakke i sentry i omgang? Ja. Hesten døde, mand. Sådan, mand. Tak at være mig. Hvor er du god.
Det er virkelig fedt. Mit liv er lige blevet 10 gange bedre. Det der var nemlig ved at blive lidt trist for mig. Nej, han kommer nok igennem lige om lidt. Sikkert. Jeg helst en af de specialklasser, man er meget offentlig på. Der er ingen ordentlig givet at spille med det. Så sørger jeg for at flære sig på dem, mand. Så tror jeg bare holder mig herovre, fordi nu begynder A at blive taget. Igen. Hvor er de? Der. Åh, han tog... Ej, det er de der ILTS der. De er så altså bare sindssyge, mand. Jeg kunne godt bruge noget med, ikke? Det får jeg der. Endelig fik jeg nogle kills her. Det er godt. Det her er savnet. Åh, oh, der var en råber af. Nå, jeg blev nakket med en slag. Løp. Mens jeg slidede ned af de her. Det føltes godt. Okay, så skal bare have taget. Så skal bare have taget det hernede. Åh, der er mange, mand. Der er vildt mange på A. Der er ikke sådan, I tætter der. We have taken objective Foster. Ramme en skid, mand. Oh fuck, de er også derude. Ikke et par stykker der, det var altid noget. Min dims blev skudt ned. Jeg fik ikke så meget. Jeg er lidt bange for ham. Hesten, han er her nu. Jeg fik ham på hesten. Nej, det var en anden. Jeg troede, det var ham hesten. Fuck, det bliver farligt det her, fordi vores airship, det dør snart. Det værste er, jeg ved ikke engang rigtig, hvor den her sweet spot er henne. Det ville jo være meget praktisk. Ja, det er faktisk rimelig mange på B lige nu. Ja, jeg ser det. Det er rimelig mange på B lige nu. Jeg prøver at få nogle flares derop for at hjælpe. Nå, jeg blev nakket af den der flyver. Pas sku på lorten. Ja, der kommer lige et dyb mere. Ich hab den Piloten gesichtet von der Gegenseite. Prøv at få ramt på nogen af dem. Det går ikke så godt. Yes. Så bliver jeg nakket af det store fly. Han løb herover et eller andet sted. Ned i et hul. Var det... Det er jo vores hest, blot. Jamen, jeg skrev også bare lige efter, fordi jeg lige så kom en hest. Ja, fordi jeg går bare i panik, hver gang jeg ser en hest på grund af ham som den anden der. We have
have taken objective apples. Så de er op mod... Aaaaaah! Jeg ved ikke helt, hvor ham der var henne, men... Det var ikke... Det var her i byen. Der er en i et eller andet byen et eller andet sted, han kan skyde mig der. Pas nu på... Oh my god, Dragon. Jeg skulle lige til at sige, pas nu på, men ja, der er så lidt uheldigt, jeg kan ikke finde ud af at flyve her i, så er det godt. Eller det har jeg aldrig kunne i nogen af de bandske spændende. Ja, det kan jeg sgu heller. Det er heller ikke blevet sjovt. Oh my goodness. Det er lige meget, hvem jeg bliver slået ihjel af, så bliver jeg slået ihjel af en af de her LTS. Nej, hvor bliver jeg nakket af? Den flyver sikkert. Ned i hullet. Jeg gemmer mig i et hul, Dragon. Det er ikke rart. Kommer bomber. Øj, den blev skudt ned, ja. Så kan de fucking lære det, mand. Okay, jeg kan godt lide, at jeg blev dræbt en anti-tag grenade fra hesten, som var over 50 meter væk. Jeg kan godt lide, at jeg ikke kunne ramme noget som helst der. Det er så for nogen til at tage af. Nej, det er for så meget nu, når vi er ved med skrig. Ah, 99 hit. Jo. Det var rent fanden kende det der. Har vi også? Jeg vil flugt af, jeg kan skytte. Fik ham! Tog kun 3 skud. We are losing objective butter. Godt, der kommer en til der. Piu! Den der tager ikke skrug der, den er bare træls. Definitely team. Yeah. Og så døde jeg af til trucken. Okay, den er også irriterende. Hvad han har med 8. plads? 41 kills og 18 death. Jeg tror altså godt, vi siger... Ej, okay, vi kan nok ikke nå det. Det var sidste wave, er det ikke? Så er det, jeg husker. Jeg brauch mal en chon! Se her! Det er en af jeres. Okay, ham der, den har fået øje på mig nu. Så bruger jeg bare resten af min tid på at se, om jeg kan nakke det flyder. Hehe. Med... Burton? Ja, men jeg bliver så skudt for at få to sider med de der... Kan han ramme mig der, man? Jeg bomber det. Feindlicher Soldat gesichtet! Feindsoldat in Sicht! We have lost objective apples. Soldat gesichtet! I think you're gonna lose this. Yeah. Nå, det er stadig GG, vil jeg sige. Det var hårdt.
Okay, jeg tror, at det er en halv pause nu. Ja. Yeah.